Det her, det kræver en smøg, en tang, en tand, og den her, den har jeg fortjent. Skål. Ah. Ah. Lortetang. Hvad så på? Au! Den er svær med den lortetang her, mand. Der var den, mand. Yeah! Sådan. Yeah! Fuck, mand. Film den fucking lortetand der, mand. Den har sagt op, den der. Du er for syg, mand. Gaming. Film på toget der. Det har jeg gjort. Okay, det er bare levende bevis på, at det har han gjort nu. Den er ude nu. Men nu, det er lettet. Sådan der. Ring til Kenneth Jensen, så skal du se, hvor det sker. Ring til tandlæge Kenneth. Fuck, bare sluk det lort der.